lav valgdeltagelse blandt unge, det er et problem, og det truer demokratiet. Vi har lavet et spil, der løser det problem ved at få unge til at være med til demokratiske processer. I vores spil, der er der forskellige dele i landet, i samfundet. Det kan fx være skolen. Der får eleverne, der spiller, eller de unge, et dilemma. Det kan fx være noget med økonomien om skolen, eller hvor mange ansatte der er. Så kommer de over i en valgkamp. De diskuterer. De har nogle mærkesager, som de ligesom tager på sig, som de her kandidater ud fra de kort, de får. Så lærer de unge igennem den proces, hvordan demokratiet fungerer. De stemmer om tingene. Når de så har stemt, får de et svarkort fra spiludviklernes simulation, som viser, hvordan deres valg, de valg, de har træffet, hvordan det vil påvirke skolen for eksempel. På den måde løser vi problemet, som verdensmål 16 også belyser, det her med, at alle skal være